Velkommen, kære venner. I dag skal vi dykke ned i en fortælling fra Det Gamle Testamente, som helt ærligt er en af de mest forstyrrende og omstridte i hele Bibelen. Hvis du har hørt om den før, kender du kanskje bare nogle biter og stykker, men tro mig, du har ikke hørt hele sandheden før nu. Dette er ikke en fortælling for de svakhjertede. Og jeg må advare dig. Denne videoen er ikke for alle aldersgrupper. Hændelserne i denne fortællingen er intense, og de kan vække følelser eller til og med minder, som du ikke forventede. Denne historien, som findes i Dommerne, kapitel 19-20, er en, som mange prøver at glemme eller overse. De fleste kender kapitel 19, men de stopper der og våger aldrig at gå dybere. Men her er sagen. Det ligger skjulte lærdommer begravet i denne mørke fortællingen, som er like relevante for os i dag. Hvad om jeg fortalte dig, at denne historien var så forstyrrende, at den blev censureret i flere århundreder? Hvad om sandheden i denne bibelske beretningen indeholder nøglen til at forstå noget mye større om Guds plan, selv midt i kaoset? Før vi går videre, vil jeg spørge dig, er du klar til at udforske de skjulte sandhederne, som med vilje blev holdt borte fra dig? Skriv 777 i kommentarfeltet, hvis du er klar til at tage denne rejsen sammen med mig. Bliv værende med mig, mens vi nøster op dette mysteriet sammen. Lad os åbne siderne i Dommerne og afdække de chokerende detaljerne, som har været skjult alt for længe. Rejsen begynder nu, og jeg lover dig, at den vil forandre måden, du ser Bibelen på for altid. Fortsæt at se. Det er så mye mere at opdage. Den chokerende sandheden i Dommerne 19. Hvorfor blev denne historien censureret? I kapitel 19, vers 1, åbner Bibelen en uhyggelig dør ind i en tid, da Israel ikke havde nogen konge, da moralsk kaos herskede i landet, og hver person gjorde det, som var ret i sine egne øjne. Fra det afsidesliggende fjeldlandet Efraim kommer en levit, som lever langt borte fra magtens travle centre, langt fra templet i Jerusalem. Ligevel var denne levitten ikke bare en vandrer. Han tilhørte stammen, som Gud havde udpegt til at tjene i hellige sager. Og ligevel finder selv en mand med denne åndelige kaldingen sig fanget i en dybt personlig og til slut tragisk historie. Denne levitten tager se en medhustru fra Betlehem i Juda, en by kendt for både sin skønhed og sin kompleksitet. Hun er fra sør, og han fra nord. Hvorfor valgte han hende? Var det kærlighed, strategi, eller var det et valg drevet af ensomhed i en tid, da struktur og lov næsten havde kollapset? Men denne foreningen varer ikke længe. Medhustruen forlader ham. Skriften fortæller os, at hun var utro, men lad detaljerne være bevidst uklare. Var det svik eller et råb om hjælp? Flygtede hun fra fare, eller var hun bare misfornøjet med sin plads i livet hans? Hun vender tilbage til sin fars hus i Betlehem og bliver der i 4 måneder. 4 måneder med stilhed. 4 måneder med afstand. Forventede han, at hun skulle komme tilbage af sig selv, eller kæmpede han med sin stolthed og lurte på, om han skulle følge efter hende? Til slut begiver levitten sig af sted fra Efraim mod de sørlige åsene i Juda. Han sender ikke en besked, han kommer selv. Han ankommer Betlehem, og i stedet for konflikt bliver han mødt med uvanlig varme. Kvindens far tager imod ham med åbent hjerte, næsten for ivrig. I løbet af 5 dage prøver levitten flere gange at rejse og tage med sig med hustruen og vende hjem. Ligevel hver gang beder faren ham blive. Bare 1 nat til insisterer han igen og igen, og levitten går med på det. Hvorfor var faren så vedholdende? Var han bare gæstfri, eller var det noget mere han frygtede? Noget, som lurte langs vejene eller i natten. Efter næsten en uge med forsinkelse står levitten fast. Med respektfuld beslutsomhed erklærer han, at det er på tide at dra. Ingen flere udsættelser, ingen flere forsinkelser. Han tager med sig medhustruen sammen med en tjener og begynder rejsen hjem. Men det de ikke ved, det læseren aner som en storm, som langsomt bygger sig op ved horisonten, er at denne afgørelsen, dette øjeblikket af afrejse, vil føre dem ret ind i en nat fyldt med gru. Hvorfor drog han ikke tidligere? Hvorfor ventede han ikke 1 nat til? Hvad om tidspunktet
var prøven hele tiden. Kære seer, før vi går videre ind i denne dybe historien, vil jeg minde dig om at abonnere på kanalen og trykke på like-knappen, hvis denne rejsen berører hjertet dit. Det hjælper os at bringe Guds ord til flere mennesker. De næste skridtene, de tager, vil forandre ikke bare deres liv, men vil afsløre sjælen til en knust nation. Det, som venter i det fjerne, er ikke bare ulykke. Det er et spejl af hvad som sker, når et samfund driver for langt bort fra Guds beskyttelse, og så går de videre, uvidende om hvad som venter dem. Ret over åsen. Rejsen fortsætter, og skumringen begynder at krybe over horisonten. Levitten, sammen med medhustruen og den unge tjeneren, er på vej nordover, bort fra Betlehem og mod fjeldlandet Efraim. Vejen er lang og svingete, og dagslyset svinder raskt. Da de nærmer sig byen Jebus, det som senere skulle blive kendt som Jerusalem, vender tjeneren sig til sin herre med et hint af hastværk i stemmen og siger: "Vær så snil, hvorfor stopper vi ikke her? Dagen er næsten over. Lad os tilbringe natten i denne byen." Men levitten svarer bestemt: "Nej," siger han. "Dette er en by af fremmede. Ingen israelitter bor her. Vi skal ikke stoppe på et sted, som ikke deler vor pagt." Svaret hans afslører noget dybere. Kanskje en frygt, ikke bare for fremmede land, men for at være åndelig ubeskyttet i dem. Var det religiøs forsigtighed eller en advarsel om noget, han på en eller anden måde fornemmede, men ikke kunne sætte navn på? Tjeneren prøver igen. Hvad med Gibea eller Rama? Kanskje vi kan nå en af dem, før det er for sent. Levitten nikker. Så presser de videre ind i de samlende skyggene. Lyden af eselets hår ekkoer over steinene, mens skumringen blør over i nat. Til slut når de Gibea, en by inden for Benjamins stamme. De går ind på bytorvet, udslidt af vejen, og begynder at lede efter Loshi. Men til deres overraskelse, kanskje til og med deres chok, tilbyder ikke en eneste person dem et sted at overnatte. Dette er Israel, et land, der gæstfrihed ikke bare er skik, det er pagt. At ønske en rejsende velkommen er at ære Gud selv. Så hvorfor åbnede ingen i Gibea dørene sine? Var de for rede, for ligegyldige, eller lurte det noget mørkere bag de lukkede dørene? Mens natten bliver dybere og torvet bliver kaldere, vender en gammel mand tilbage fra arbejdet på markene. Han lægger mærke til de rejsende, som sitter udsatte og sårbare på bytorvet. Stemmen hans skærer gennem stilheden. Hvorfor er dere fortsat her? Har nogen taget dere ind i hjemmet sit? Når de svarer, at ingen har ønsket dem velkommen, rister han på hovedet næsten i vantro. Da, bliv med mig. Dere kan overnatte hjemme hos mig i nat. Levitten er taknemmelig, men forsigtig. Han siger: tak, men jeg vil være tydelig. Vi forventer ingenting af dig. Vi har vor egen mat, nok til mig, tjeneren min og medhustruen min. Eslene vore er også forsynt. Alt vi trænger er et tak. Hvis du giver mig et sted at hvile hovedet mit, er det mere end nok. Den gamle manden nikker og smiler. Dere skal få det og mere. Kom ind og hvil. Så går de ind i huset hans. Mens levitten, tjeneren hans og medhustruen hans slår sig til ro i den gamle mandens hjem i Gibea, er det en midlertidig fred i luften. Bålet knitrer, dyrene bliver matet, fødderne deres bliver vasket, og i et kort øjeblik virker det som om den lange rejsen endelig har fundet hvile. De sitter kanskje til og med og ler let over mat og drikke, men alt dette bliver knust. På et øjeblik bryder en tordnende banking gennem kvæltens varme, så en anden, højere, stærkere, til knytnæver hamrer mod trædøren som krigstrommer. Udenfor har en gruppe mænd samlet sig, onde mænd, forvrængte sjæler fra selve hjertet af Gibea. Stemmene deres stiger sammen og kræver det utænkelige. En af dem råber tydeligt gennem natten, før ud manden, som kom til huset dit, så vi kan ligge med ham. Luften forandres. Den gamle mand stivner. Levittens øjne farer mod døren. Hjertet hans hamrer som knytnevinde udenfor. Tjeneren stirrer i vantro. Kære venner, dette er der historien tager en vending. Det bor forderved mænd rejt her. Ikke i en fremmed by som Jebus, som levitten havde afvist,
men blandt benjaminitterne, en af Israels stammer. Dette er ikke kanaanitter, ikke utenforstående, men israelitter. Og nå står de uden for døren til denne gamle mandens hjem, frejdige og forente i sit krav. De råber igen, vi ved, at du har en gæst i huset dit. Før ham ud, så vi alle kan ligge med ham. Hvordan kunne dette være? I en by af Guds pagtsfolk gentager selve billedet af Sodoma se. Hvad siger dette om den åndelige rådenskaben, som havde spredt sig i fraværet af retskaffent lederskab? Hvorfor bliver denne historien næsten aldrig fortalt fra prædikestoler eller i barnebibler? Kan det være, at dens gru træffer for nær hjemmet? Den gamle manden, engang en venlig vært, finder når sig selv stående mellem en dør og katastrofen. Og inde må levitten vælge, vil han konfrontere ondskaben, flygte fra den eller noget andet. Dette er øjeblikket, da historien spiralerer ind i noget, ingen forventer. Se nu, hvad som sker videre. I det øjeblikket, mændene utenfor begynder at råbe sine afskyelige krav, gør den gamle manden, husets ejer, noget, som er like chokkerende, som det er tragisk. Han træder ud fra varmen i hjemmet sit og ind i nattens kalde skygger, der folkemassen har samlet se, og han prøver at resonere med dem. Vær så snil, mine brødre, bønfalder han. Ikke gør denne onde tingen. Stemmen hans skælver. Ikke bare af frygt, men kanskje af vægten af det, han er i færd med at tilby. Denne manden er min gæst. Han har kommet under taket mit. Ikke begå denne grusomme forbrytelsen. Du skulle kanskje tro, at han ville stå i træs. Du skulle håbe, han ville vogte døren med sit eget liv, men i stedet tilbyder han noget ufatteligt. Her, siger han, lad mig føre ud min jomfrudatter og mandens medhustru. Mishandle dem. Gør med dem, hvad det er vil, men vær så snil. Ikke gør denne uhyrlige ting mod denne manden. Kan du tro det, du hører? I en kultur bygget på gæstfrihed, der jo ønske en gæst velkommen var hellig, tilbyder den gamle manden nå sit eget kød og blod og en anden mands kvinde som forhandlingsmateriale. Hvad slags desperation driver nogen til at komme med et slikt tilbud? Og hvorfor rejser ingen i byen se for at stoppe dette? Vi skal reflektere dybere over dette valget senere, men det som sker videre er mere end forfærdeligt. Hvis du fortsat er med mig, kære ven, så fortæl mig i kommentarerne. Hvad tænker du om denne gamle mandens valg? Ville du have gjort noget anderledes? Dine ord betyder mye for dette fællesskabet. Ifølge Dommerne 19, vers 25, ville ikke byens mænd høre etter. De afviste den gamle mandens bøn. Så, i en uhyggelig handling af overgivelse, tog levitten sin medhustru og overgav hende til dem. Og så, som skriften skildrer med smertefuld klarhed, voldtog de hende og mishandlede hende hele natten, ind til morgenen. Ikke et øjeblik, ikke en time, men gennem de lange nattetimene. Den ene etter den andre blev kvinden overladt i en folkemængdes nåde, drevet af ondskab. Kan du i det hele taget begynde at forestille dig frygten, smerten, hjælpeløsheden hun må have følt? En navnløs, stemmeløs kvinde, kastet for ulvene, mens de som var inde forblev tavse. Og da de første solstrålene begyndte at strække se over horisonten, slap de hende endelig fri. Kroppen hendes, slået, knust og brugt, blev kastet bort, da lyset vendte tilbage. Er dette, hvad Benjamins stamme havde blidt? Var ikke dette Guds folk? Hvor langt havde de faldt fra retskaffenhed? Og så kommer et af de mest hjemsøgende øjeblikkene i hele skriften. Mens morgenlyset bliver stærkere, begynder denne kvinde, knapt i live, at kæmpe se tilbage til huset. Lemmene hendes skælver sandsynligvis. Pusten hendes er fladt. Hun kryber mod stedet, der hendes herre havde blidt værende. Og mens solen stiger over Gibea, kollapser hun ved tærskelen. Ikke bare nær den, men med hindene strukket ud på dørterskelen, som om hun prøvede at nå tryghed, som om hun prøvede at berøre nåden, før hun glider ind i mørket. Hvad slags mand ville åbne den døren og se hende der? Passagen fortsætter. Levitten står op, ikke med hastværk, ikke med medfølelse, men for at fortsætte rejsen. Han åbner døren, tror ud i morgenen og ser hende ligge der. Og hvad siger han? Stå op, lad os gå. Ingen iver etter at hjælpe hende. Intet udbrud af sorg, bare en kommando. Men hun svarer ikke, for hun kan ikke. Kvinden havde blivet så grundigt mishandlet, så knust i krop og sjæl, at hun havde død der på selve dørterskelen til manden, som skulle have beskyttet hende. Hænderne hendes fortsat strakt ud, stemmen hendes for altid tavset.
Levitten, når stilt overfor stillheten i kroppen hennes, siger ingenting mer. Han løfter henne, lägger henne på eselet sitt og drar av gårde mot hjemmet. Ingen begravelse, ingen ord, bare afrejse. Kan du føle vægten af dette? Kan du se, hvorfor dette kapitlet ofte undgås, ignoreres, til og med censureres? Og likevel står det her, i Guds ord, et spejl holdt op mod ansigtet til menneskelig fordrevelse, og et råb om retfærdighed, som ekkoer gennem tidsaldrene. Nå, det som kommer til Åsge videre, er dybt forstyrrende, så sorgfuldt og grufuldt, at selv skriften nedtegner det med højtidelig alvor. Efter at levitten vender tilbage til sit hjem og bærer den livløse kroppen til medhustruen sin drapert over eslet, skulle man forvente sorg. Man skulle forvente gråt, omvendelse, til og med en gravfærd. Men det han gør i stedet har genlydt i stilhed gennem århundrene. Passagen fortæller os klart. Han går ind i huset sit, og derefter tager han en kniv. Så, mens han holder kroppen til kvinden, som havde død efter en nat med pinsel, skærer levitten hende i 12 stykker, lem for lem, med metodisk præcision, ikke forhastet, ikke af galskab, men med overlæg. Han parterer kroppen hendes og sender hver afkuttet del til Israels 12 stammer. Prøv at forestille dig at modtage en slik besked, ikke skrevet i blæk, men i blod. En gruopvækkende pakke, som kommer til dørstokken din, som indeholder et stykke menneskekød, sandsynligvis ledsaget af et brev. Et brev, som fortalte om, hvad som havde sket i Gibea, om hvad mændene fra Benjamin, en af deres egne stammer, havde gjort mod en forsvarsløs kvinde, om hvordan de havde mishandlet hende til døde, om hvordan ingen havde kommet hende til undsætning. Hvad slags smerte ville drive en mand til at gøre dette? Var dette retfærdighed? Var dette raseri? Var det et desperat råb for at vække en nation, som havde sovnet ind i ondskaben? Teksten siger, at alle, som så det, blev rammet af chok og sorg, og de erklærte sammen. Ingenting som dette har sket eller blivet set siden den dagen, da israelitterne drog op fra landet Egypt. Frem til nå. Tænk på det, snak om det, tal højt. Kan du høre vægten i disse ordene? Dette var ikke bare en tragedie. Dette var et nationalt opgør. Israels folk, de som havde overlevet slaveriet i Egypt, vandret i ørkenen og gått ind i det lovede land, havde aldrig set noget så uudsigeligt. Aldrig havde en af deres egne stammer været kilden til slik ondskab. Aldrig havde retfærdigheden blivet krævet gennem et så grufuldt tegn. Kan du forestille dig at være en af de ældste i en stamme, som åbner det brevet, holdende det blodige stykket af en kvindes krop i hændene? Kunne du forblive tavs efter at have set det? Kunne du vende dig bort og lade, som det ikke havde sket? Det er ingen fornægtelse. Denne handlingen var like symbolsk, som den var håndgribelig. 12 stykker for 12 stammer. Det var et kald, ikke bare for at huske hvad som havde sket, men for at reagere, for at handle, for at konfrontere mørket, som havde vokst frem, ikke i fiendens telt, men inden for deres egne grænser. Levitten sendte ikke bare en besked. Han tvang Israel til at se på, hvad de havde blivet. Han holdt op et spejl gennem vådt af blod. Hvad vil de gøre nå? Hvordan vil nationen svare på en slik gru, en som ikke kom fra utenforstående, men fra deres egen familie? Og mere uhyggelig, hvad ville vi gøre nå? Det er mye mere til den oprivende historien. Kapitel 20 og 20 forsætter ettervirkningene, men før vi går dit, vil jeg, at vi skal stoppe op her. Dette er øjeblikket, da vi må begynde at reflektere, for det vi netop har været vidne til, er ikke bare et mørkt kapitel i Israels historie. Det er et spejl. Et spejl for os, for vores fællesskab, for vores egne hjerter. Den første og kanskje mest presserende lærdommen fra Dommerne 19 er denne. Når det ikke er nogen ansvarlighed, forhviler menneskehjertet se. Lad os vende tilbage til selve begyndelsen af kapittelet, vers 1. Det står, i de dage, da det ikke var nogen konge i Israel. Den ene linjen sætter tonen for alt, som følger. Den beskriver ikke bare politikken i nationen. Den afslører den åndelige atmosfæren til folket. Det var ingen konge, intet centralt lederskab, ingen gudfrygtig struktur, som holdt folket ansvarlige. Og når det ikke er nogen autoritet, ingen frygt for dom, ingen at svare til, hvad sker der? Folk begynder at leve akkurat som de vil. Tænk nå på dig selv, når ingen ser på. Når det ikke er nogen at rapportere til om afgørelserne dine, når du føler dig fri til at gøre, hvad du vil uden konsekvenser. Hvad slags valg plejer du at tage? Sandheden er, at ansvarlighed er som en grænse, som holder os fra at vandre ind i ødelæggelse. Uden den kan selv de mest trofaste falde ind i forvirring, kompromis og synd.
Israel havde en lov, ja, men den blev ikke længere respekteret. Den havde mistet sin tyngde. Det fandtes bud, men de var blidt bare forslag. Og når mennesker ikke længere frygter konsekvensen af det onde, bliver ondskab uundgåelig. Dette er nøjagtigt hvad som skete i Israel på den tiden. Uden en konge, uden lederskab og uden åndelig orden, faldt nationen ind i moralsk anarki. Folk begyndte at gøre det, som var ret i sine egne øjne, ikke i Guds. Kan vi virkelig blive overrasket over, at noget så utænkeligt skete i Gibea, at en gruppe mænd kunne mishandle en kvinde til døde, og resten af byen forblive stille, at en levit kunne tilbyde hende, partere hende og sende kroppen hendes over hele nationen som et desperat råb om retfærdighed? Tror du nogen af dem nogensinde forestilte sig, at de ville gå så langt? Det skumle er, at de sandsynligvis ikke gjorde det. Slik fungerer synden. Den begynder i det små. Den begynder med kompromis, med at lukke øjnene, med at tro, at bare denne ene gangen ikke vil lede til noget værre. Men gradvis falmer grænsen mellem ret og galt, og uden ansvarlighed bliver mennesker følelsesløse. Hele samfund begynder at råtne indenfra. Vi tror ofte, at ondskab kommer som en storm, men mesteparten af tiden kryber den ind som tåge. Så lad mig spørge dig dette. Hvem er du ansvarlig overfor? Hvem i livet dit kan rette på dig, udfordre dig, stille dig til ansvar, når du driver bort? Er det grænser på plads, eller lever du som Israel? Ingen konge, ingen sandhedens stemme, ingen kontrol på lystene dine. Dette kapitlet minder os om, at fraværet af ansvarlighed fører til sammenbrud af karakter, af familier, af nationer. Og når strukturen brister, følger kaoset. Før vi haster videre til kapitel 20 og 21, tag et øjeblik. Lad vægten af denne lærdom synke ind, for nogle gange er det første skridtet mod vækkelse ikke handling, det er overbevisning. Den andre lærdommen, som dukker op fra denne mørke historien, er en, som taler direkte til hjertet af, hvordan vi ser hver andre, og hvordan vi ser os selv. Den er denne. Vi må behandle hvert menneske som en bærer af Guds bilde. I hætten af det tragiske øjeblikket i Gibea trådte den gamle manden udenfor for at møde folkemassen. Ordene hans var ment at beskytte, men begrundelsen hans afslørte noget dybt brukket. Han bønfaldt, ikke gør denne onde tingen mod denne manden, min gæst. Men så, i næste åndedrag, tilbød han sin egen jomfrudatter og levitens medhustru. Han sagde, tag dem, gør med dem, hvad det vil. Smerten deres var på en eller anden måde mere acceptabel. Hvorfor? På grund af køn, på grund af status, på grund af frygt. I det øjeblikket blev disse kvinder ikke set på som hellige. De blev set på som skjold, som objekter, som undværlige. Men skriften er klar fra begyndelsen. I 1. Mosebog 1:27 står det, så skabte Gud mennesket i sit bilde. I Guds bilde skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem. Begge, mand og kvinde, blev skabt i Guds bilde. Begge blev gennemsyret med guddommelig værdi. Det betyder, at hvert eneste menneske, uanset køn, fortid eller status, er en refleksion af skaberen. Og når vi glemmer det, begynder vi at retfærdiggøre det utænkelige. Denne lærdom går langt ud over Gibea. Den berører noget vældig virkelig og til stede i vor verden i dag, specielt i de stille stederne, ingen andre ser. Hvis du nogensinde har fundet dig selv tiltrukket af billeder eller videoer på nettet, som du ved, at du ikke skulle se, er dette ikke bare et spørgsmål om personlig disciplin. Det er et spørgsmål om åndelig perspektiv. Hvad om du, i stedet for at se Jenta på skærmen som en krop, så hende som en sjæl? Hvad om du huskede, at hun også er nogens datter, nogens søster? Hvad om du spurgte dig selv, ville jeg have villet, at nogen skulle se på datteren min på denne måde? Vi lever i en kultur, som har normaliseret afstand, da mennesker konsumerer billeder af kvinder eller mænd uden at tænke på menneskeligheden bag dem. Men hvert ansigt, hver krop, hvert par med øjne, du ser på den skærmen, bærer skaberens fingeraftryk. Så hvordan ændrer vi os? Det begynder med synet. Se hvert menneske som en guddommelig skabning, ikke en digital distraktion. Se kvinden på skærmen som nogen. Kristus døde for nogen, hvis værdi er uendelig i himlens øjne. Tragedien i Gibea begyndte ikke med en mob. Den begyndte med nedvurderingen af en menneskesjæl. Levitens medhustru blev ikke beskyttet, fordi hun ikke blev set på som hellig. Og i vores egne liv, når vi mister af syne et andet menneskes guddommelige værdi, begynder vi at retfærdiggøre opførsel, som var nær både dem og os selv. Så spørg dig selv, hvem i livet dit har du sluttet at se tydeligt? Hvem har du reduceret til funktion, til status, til bilde?
Denne historien tvinger os til at konfrontere ikke bare, hvad vi har gjort, men hvordan vi ser. Og den kalder os til omvendelse, ikke bare for vores handlinger, men for måden, vi har tilladt os selv at blive følelsesløse på, over for helligheden i andre, over for Guds nærvær stemplet i hver sjæl, vi møder. For at vanære en anden, er at vanære den, som skabte dem. Nå, her er den tredje sandheden, jeg vil fremhæve, en som kanskje er den mest personlige af alle. Jo længere bort du og jeg driver fra Gud, desto mere sårbare bliver vi for at gøre ting, vi engang sværede, at vi aldrig ville gøre. Det sker ikke alt på én gang. Det er sjældent et dramatisk sprang fra en klippe. Det er mere som en langsom svind, en stille distancering, en dag uden bøn, en helg uden kirke, et øjeblik af kompromis, og før længe bliver det, som engang føltes hellig, valgfrit. Det, som engang føltes galt, bliver tåleligt. Det, som engang virkede utænkeligt, bliver muligt. Når du træder tilbage og ser hele dommernes bog, er det, du vil se et alvorligt mønster. En nation, som gentatte ganger langsomt vender hjertet bort fra Gud. De glemmer Gud, som udfriede dem fra Egypt, som delte Rødehavet, som styrtede Jerikos mure, og med hver generation, som glemmer, kryber synden dybere ind. Når vi ankommer kapitel 19-20, ser vi ikke bare på en chokkerende hændelse. Vi er vidner til det uundgåelige resultatet af en nation, som har vandret for langt. Historien om Levitten, medhustruen, mishandlingen, parteringen og borgerkrigen, som følger. Dette er ikke isolerede tragedier. De er de synlige konsekvenser af usynlig afstand. Og her er det harde, min ven, vi er ikke anderledes. Du og jeg kan læse dette og tænke, jeg ville aldrig gøre noget sligt. Men synden er ikke altid så åbenbar. Den ser ikke altid ud som gru i begyndelsen. Nogle gange ser den bare ud som bekvemmelighed, som distraktion, som forsømmelse. Hvis du mister kontakten med den, som forankrer sjælen din, begynder du at drive, selv om du ikke mærker det med en gang. Har du nogen gang set tilbage på en årstid i livet dit og spurgt, hvordan havnede jeg her? Kanskje sagde du ting, du troede, du aldrig ville sige. Kanskje sårede du nogen, du havde lovet at beskytte. Kanskje brød du et løfte, krydsede en linje eller gik på kompromis med noget hellig. På et eller andet tidspunkt kan nogen have advaret dig. Vær forsigtig. De sagde, vogt hjertet dit. Og dengang var du sikker, helt sikker på, at det aldrig kunne ske dig. Du tænkte, det er ingen måde, jeg vil blive skilt. Jeg er forpligtet. Det er ingen måde, jeg vil være utro. Det er ikke, hvem jeg er. Det er ingen måde, jeg vil miste jobben min for at se noget upassende på nettet. Det er ingen måde, jeg vil ende op afhængig, knust, skamfuld. Men når du langsomt fjerner dig fra Gud, falder forsvarene dine, og fristelsen føles ikke længere som fristelse. Den føles som lindring, som flugt, som trøst. Det er da fint, den rykker ind. Ikke med et brøl, men med en hvisken. Det er ikke så stor greje. Du fortjener dette. Ingen kommer til at finde det ud. Sandheden er, synden trives på afstand. Jo mere rum det er mellem dig og Gud, desto mere sårbar bliver du for bedrag. Ikke fordi du er svag, men fordi du er ubeskyttet, fordi du har koblet dig fra styrkens kilde. Dette er, hvorfor Jesus siger i Johannes 15:5, jeg er vintræet, dere er grenene. Hvis dere bliver i mig, og jeg i dere, skal dere bære mye frugt. Uden mig kan dere intet gøre. Det er ikke en advarsel, det er en sandhed født ud af kærlighed. Uden ham falder vi, men med ham mister selv vores mørkeste fristelser sit greb. Så spørg dig selv mildt, men ærligt, hvor har du drevet bort? Hvilken del af livet dit har blivet stille for Guds stemme? Du trænger ikke blive der, for den samme Gud, som så Israel vandrer bort, er den samme Gud, som senere sendte en frelser for at kalde os hjem, ikke i stykker, men i helhed. Nå, her er det, som gør denne historien endnu mere hjerteskærende. Den slutter ikke med medhustruens død. Jeg skulle ønske, den gjorde det. Jeg skulle ønske, tragedien havde nået sit højdepunkt i kapitel 19. Men i sandhed afslører det, som kommer videre, hvor langtrækkende konsekvenserne af synden kan være, ikke bare for enkeltpersoner, men for hele nationer. I dommerne 20 falder Israel ind i borgerkrig. Levitten sender stykker af medhustruens krop til alle 12 stammerne, og beskeden træffer målet. De 11 stammerne er rasende, ikke bare fordi en grufuld forbrydelse blev begået, men fordi den blev udført af deres egne brødre. Gerningsmændene var ikke fremmede eller utenforstående. De var benjaminitter, medlemmer af en af Israels 12 stammer. Dette var ikke bare en forbrydelse, det var svig indenfra. Så de 11 stammene samler sig og kræver retfærdighed. Men når Benjamins stamme nægter at udlevere de onde mændene fra Gibea, trækkes en linje, og det som begynder som et råb om retskaffenhed,
eskalerer til fuldskala krig, bror mod bror, Israel mod Israel. Slaget er brutalt, det er langt og det er kostbart. Titusindvis af liv går tabt. Krigere på begge sider falder, byer brændes, blod fejer det lovede land. Og når støvet lakker se, er bare 600 benjaminitiske mænd i live. Først var de 11 stammende drevet af retfærdighed, men nu i kapitel 21 er de fyldt med en ny følelse, frygt, anger, medlidenhed. De ser på ødelæggelsen og spørger, hvad har vi gjort? En af de 12 stammende, efterkommerne af Jakob selv, er nå på randen af udryddelse. Og ikke bare er det bare 600 mænd igen, men det er ingen benjaminitiske kvinder igen for dem at gifte sig med, fordi i krigens raseri havde byene deres blidt fuldstændig ødelagt. Det leder os til den fjerde alvorlige lærdommen i denne historien. Du kan vælge synden din, men du kan ikke vælge konsekvenserne. Det benjaminiterne gjorde var afskyeligt. Det mændene fra Gibea gjorde var utilgiveligt, men det de andre stammene valgte at gøre som respons og føre krig som decimerede stammen, havde også sin egen vægt. I sin jagt på retfærdighed tog de afgørelser, som bragte frem nok et lag med smerte, og nu lever begge sider i skyggen af de valgene. Du ser, synden formerer sig, og ringvirkningerne er sjældent rene eller forudsigbare. Det er det samme med os. Du og jeg har friheden til at tage valg. Gud giver os fri vilje. Men det vi ikke får kontrol over, er konsekvenserne af disse valgene. En handling af lyst kan ødelægge et ægteskab. Et øjeblik af kompromis kan koste et omdømme. En løgn kan sætte i gang en kæde af skade, du aldrig havde til hensigt. Og når det først er gjort, er det ingen måde at spole tilbage. Og det, som sker videre i Israel, er et smertefuldt forsøg på at fikse det, som har blivet brukket. De 11 stammene bestemmer sig for, at de må finde koner til de 600 genværende benjaminitiske mændene. Så de ser mod en nærliggende klan, Jabesh i Gilead, og dræber hver mand og gift kvinde der, og lader bare 400 ugifte kvinder være i live. Disse kvinderne bliver taget og givet til 400 af de 600 benjaminitiske mændene. Men nu står de over for et nyt problem. Enkel matematik. Det er fortsat 200 benjaminitiske mænd igen uden koner. Og her er det ting spiralerer igen. I stedet for at indrømme rodet, de har skabt, eller søge Guds vejledning, kommer Israels ledere op med en ny omvej. De husker, at de havde sværget, at de ikke ville give sine egne døtre til benjaminiterne, men de resonerer, hvis døtrene bliver taget, gav vi dem teknisk set ikke. Og så lærer de et smuthul, som lugter af menneskelig logik, ikke guddommelig visdom. De sender en melding til Benjamins stamme og siger, det er en fest, som kommer. Nogen af døtrene vore vil danse i fejring. Hvis der ligger i bakhold og kidnapper dem, mens de danser, vil vi ikke blande os ind. Vi skal vende blikket væk og sige ingenting, fordi vi ikke brød løftet vort, det er tog dem. Og slik sker det. I en af de mest forstyrrende scenene af tvunget forening i skriften bliver 200 kvinder kidnappet under en glædefest og taget for at blive koner, ikke ved frieri, ikke ved pagt, men ved tvang. Hvordan havnede Israel her? Hvordan kunne det udvalgte folket, efterkommerne af Abraham, de som krydsede Rødehavet og modtog loven på Sinai, hvordan kunne de falde til dette niveauet af moralsk sammenbrud? En dårlig afgørelse, et øjeblik af kompromis, en nægtelse af at konfrontere synden ved roten, det er alt, som skal til. Og slik leder smerte til mere smerte. Vold fører til mere vold. Menneskelige løsninger fører til dybere brusthed, og på hvert trin bliver mennesker såret, fysisk, følelsesmæssigt, åndelig. Det, som begyndte med mishandlingen af en kvinde, endte i en national krise, og på hvert skridt prøvede folket at fikse åndelige problemer med menneskelige strategier, men uden Gud blev ingenting virkelig sat i stand. Nå, jeg ved, at dette er en overvældende historie. Den er intens, den er tragisk, den er chokerende, og ærligt talt, den er en af de vanskeligste passagerne i hele Bibelen at gå igennem. Jeg har gjort mit bedste for at opsummere hændelserne uden at underspille vægten deres. Men hvis det er én ting, jeg håber, du bærer med dig fra alt dette, er det denne sandheden. En dårlig afgørelse fører ofte til en anden, og konsekvenserne af vores valg påvirker ikke bare os. De spreder sig ud og berører mange liv. Når du går tilbage og sporer hvert skridt i denne historien, fra Levitens medhustru til krigen med Benjamin, til de stjålne kvinderne ved festen, vil du se et ødelæggende mønster.
En gal handling, et øjeblik af kompromis, satte i gang en kædereaktion, som ikke kunne stoppes. Se på, hvor mange liv, som blev ødelagt af en håndfuld afgørelser. Nogle af mændene fra Benjamin fortjente absolut retfærdighed for sin ondskab, men ikke alle i stammen var skyldige. Og likevel døde tusindvis af benjaminitter i kamp. Uskyldige familier blev knust. Hele byer blev ødelagt. Og hvad med folket i Jabesh i Gilead? De var ikke engang direkte involveret. Likevel blev de angrebet af de andre stammene for ikke have sluttet se til kampen. Mændene deres blev dræbt, kvinderne deres taget. Så kom de unge jentene, som dansede i glæde under en fest. Uvidende om, at de var i færd med at blive kidnappet og tvunget ind i ægteskab med mænd, de aldrig havde set før. Intet valg, ingen stemme, bare taget. Kan du se, hvordan synden sjældent forbliver isoleret? En enkelt handling af egoisme kan ekko ind i livene til mennesker, som ikke havde noget med det at gøre. En privat afgørelse kan forårsage offentlig ødelæggelse. En personlig fejl kan blive en national krise. Og her er den alvorlige sandheden. Du kan vælge synden din, men du kan ikke vælge konsekvenserne. Men selv med al denne smerten, selv med al denne brugtheden, selv med alt kaoset som udfoldet se, er det fortsat noget bemærkelsesværdigt vævet ind i slutningen af historien. Og det leder os til den 5. og sidste lærdommen. Gud strækker fortsat ud noget, selv i etterdønningerne af vores værste, mest ødelæggende afgørelser. Dommernes bog afsluttes ikke med udryddelsen af Benjamin, men med genopretning. De 600 overlevende mændene vender tilbage til sin arv. Benjamins byer bliver genopbygget. Familier begynder på nyt. Livet fortsætter til trods for alt som skete. Stammen forsvinder ikke. Gud tillader rum for genopbygning. Han tillader nåden og puste, der blod havde blivet utøst. Men denne nåden viser ikke bort konsekvenserne. Den tager ikke bort arene. Den bringer ikke de døde tilbage. Den giver ikke tilbage uskyldigheden, som blev stjålet fra kvinderne. Det er spændingen, vi må sige det med. Guds barmhjertighed annullerer ikke retfærdigheden, men den tilbyder en fremtid hinsides vor fiasko. Og så kommer det sidste verset i Dommerne, et vers, som ikke bare opsummerer kapitlet, men hele bogen. Det står, i de dager var det ingen konge i Israel. Hver mand gjorde det, som var ret i sine egne øjne. Dommerne 20:25. Den ene linjen er et vindue ind i folkets hjerte. Intet guddommelig lederskab, ingen ærefrygt, ingen struktur, bare personlig mening behandlet som endelig sandhed. Høres det ikke uhyggeligt tjent ud, og likevel forlot ikke Gud dem. Min ven, kanskje læser du dette og føler, at historien din har spiraliseret. Kanskje har du taget valg, du angrer på. Kanskje har afgørelserne dine såret andre, eller etterladt dig med skam, som er for tung at navngive. Men her er opmuntringen. Guds nåde er fortsat tilgængelig. Han visker ikke bort sandheden om, hvad som har sket, men han går med dig gennem det. Han genopbygger det, som blev revet ned. Han forløser det, som var brukket. Så hvis det er en ting, du tager med dig fra denne rejsen gennem dommerne, lad det være dette. Valgene dine betyder noget. De ekkoer, de påvirker andre på måder, du kanskje aldrig vil se fuldt ud. Men selv når du har nået enden af dig selv, er Gud fortsat ikke færdig med dig. Den samme Gud, som genoprettede Benjamin, kan genoprette dig. Den samme Gud, som tillår en nation og genopbygge, kan begynde på nyt med dig. Men spørgsmålet er, vil du lade ham lede, eller vil du fortsætte og gøre det, som er ret i dine egne øjne? Det er spørgsmålet, som dommerne etterlader ringende i vores hjerter, og det er et, som bare du kan svare på. Denne historien fra dommerne 19-21 er ikke bare chokerende, den er hellig. Den er ikke bare forstyrrende, den er afslørende. Og den handler ikke bare om Israels folk for længe siden. Den handler om os, om faren ved ådrive, om kostnaden ved kompromis, om hvad som sker, når en nation eller en sjæl lever uden en konge. Vi så, hvad som sker, når mennesker slutter at se hverandre som bærere af Guds bilde. Vi så ringvirkningene af uansvarlig lederskab, uhindret synd og uomvendt afgørelser. Vi så, hvordan en mands fiasko førte til en nations borgerkrig. Og hvordan retfærdighed, når den behandles uden Guds vejledning, kan blive sin egen form for tragedie. Men, kanskje vigtigst af alt, så vi at selv i vraket etterlader Gud fortsat rum for barmhjertighed. Benjamins stamme kunne have blitt visket ud af historien, men nåden gav rum for genopbygging. Arven blev genopprettet. Livet, selv om det var arret, fortsatte.
Så hvor efterlader det os? Det efterlader os med et spørgsmål. Lever vi med Gud som vor konge, eller gør vi det, som er ret i vore egne øjne? For det er slik bogen ender. I de dage var det ingen konge i Israel. Hver mand gjorde det, som var ret i sine egne øjne. Det er ikke bare en beskrivelse af fortiden, det er et spejl for i dag. Og nu inviterer jeg dig til at reflektere. Hvor har du drevet bort? Hvilke afgørelser tager du, som kan spre sig længere, end du ved? Hvis denne budskabet talte til hjertet dit i dag, opmuntrer jeg dig. Ikke bare gå videre. Sit med det, del det, lad det udfordre dig. Og hvis du tror, andre trænger at høre denne sandheden også, så lig denne videoen, abonner på kanalen Isvorul Vietsi, og del denne meldingen med nogen, som kanskje trænger at blive mindet om, at Guds nåde fortsat kan møde dem midt i rotet deres. Kære seer, jeg vil svært gerne høre tankene dine om denne historien i kommentarfeltet. Hvilken del rørte dig mest? Hvilken lærdom vil du tage med dig? Fællesskabet vort vokser gennem ordene dine, og vidnesbyrdet dit kan opmuntre en anden sjæl, som læser. Hvis du føler dig ledet til at støtte denne mission, kan du gøre det gennem SuperTak. Men enten du giver eller ikke, takker jeg dig fra bunden af hjertet mit for at være her, for at lytte og for at gå denne rejsen sammen med mig. Må Gud velsigne dig, må han lede dig, og må vi aldrig igen leve uden vor konge.